Jeg står her med Daisy på dag 1, og som I kan se, så står hun bare herude i haven. Og noget af det aller første, jeg skal have lært hende, det er jo at sidde her ved siden af mig og egentlig bare slappe af og tage det stille og roligt. Det vil jeg gerne vise jer, hvordan vi gør. Fordi hvis jeg ikke får det, hvis jeg ikke får, at hun sidder her ved siden af mig, bare slapper af og laver ingenting, og jeg ignorerer hende 800% indtil, at hun gør det rigtige, altså sidder stille, slapper af og kigger op på mig, så kan hun tænde mig, ligesom en tænd- og sluk-knap. Det er ikke altid om, hvordan kan jeg tænde dig, og jeg beder hende ikke om alle mulige ting til at starte med. Jeg vil gerne have, at det er, at hun selv tager løsningen. Det jeg så til gengæld gør, det er, at jeg fratager hende alle muligheder for at lave fejl. Så det vil sige, jeg holder hende kort, ikke stramt. Hun kan ikke mærke, at jeg er der. Der er så lidt her i snoren til, når jeg holder. Vi taler 3-4-5 cm. Svarende til mit håndled, at jeg egentlig bare gør sådan, så kan hun godt mærke, at jeg er der, hvis hun skulle lave fejl. Og fejl er at gå den ene vej, gå den anden vej, gå bagom, lave alle mulige ting. Og til det, der har hun jo halsbånd på. Og hun kom så med det her halsbånd, hun har på nu, og det har hun stadigvæk på. Og det er en rigtig, rigtig god idé at starte med halsbånd. Ikke at man ikke kan bruge sele senere, for det kan man sagtens, når det er, at hunden først har lært de her forskellige ting. Så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad vi er på. Så kan være en sygtråd i halen. Det betyder ikke noget. Men der er hun jo ikke inde i sit hoved. Så det, jeg godt vil vise jer, det er, at for at tage hende ud af den der stilling, som hun er i, for at vise jer det helt nøjagtigt, hvad det er, I skal starte med, så beder jeg hende lige om at komme herhen af. Kom. Sådan der. Så tager jeg hende rundt her. Der. Jeg stopper. Jeg holder min... Nu sætter hun sig ned. Det er fint. Og det var vores allerførste øvelse, altså omkring det her. Jeg tager snoren helt herned, kan I se. Så tager jeg min hånd om på den anden side. Lige så snart, at hun kom der rundt. Nej, der er altså ikke en mulighed at stå og kigge bagom mig, fordi der er ikke særlig meget stimuli her nu, fordi vi er alene i haven. Bortset fra, at hun godt ved og har hørt, at der er tre hunde heroppe bagved. I skal ikke starte sådan med tre hunde. Det behøver I ikke. I kan godt gøre det uden, for at gøre det nemmere. Men nu kan jeg altså godt, så det er derfor, jeg gør det. Så jeg har hende så kort her, så hvis hun, der kan I se nede på pelsen, hvis jeg gør sådan her, ganske, ganske kort med min hånd, så kan hun godt se, at det svarer lidt til, at jeg prikker til hende. Og så vil hun selvfølgelig kigge, men det er der, jeg fratager hende alle muligheder fra at gå den ene vej, gå den anden vej, gå den tredje vej. Hun må gerne lægge sig, men vær opmærksom på, at nu gik jeg med ned. Kunne I se det? Jeg bukkede mig for at gå med ned, for at være opmærksom på, at når en hund lægger sig, så er det også en overspringshandling for at kravle frem oftest. Så det, der sker, det er, at jeg går med ned, for ikke at snoren kommer i tryk eller noget som helst. Så går jeg med ned, og det, jeg så kan gøre, det er, at jeg kan gå op sådan her, så jeg ikke arbejder i snoren, men egentlig bare stadigvæk er der. Så jeg holder hende lige så kort, som jeg gjorde, hvis hun sad op. Og rejser hun så op igen, det er klart, så går jeg herned. Altså og holder i stedet for. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og så kan I se, jamen hun er jo egentlig meget rolig. Hold op, hun er rolig. Nej, hun ligger stille. Hun er ikke rolig. Hun sidder og så længe hun gør det, så er hun ikke rolig. Og prøv at høre her. Det her, det er noget, som jeg gør som det aller første. Det er, at hunden skal kunne være stille og rolig ved siden af os. Sådan er det. Lige så snart hun gør det rigtige og noget, jeg gerne vil have, som ligger dernede og egentlig bare kigge, så surpriser jeg hende ved egentlig bare sådan og give hende en godbid. Ikke noget med at kalde hendes navn, ikke noget med, for jeg har ikke lært hende noget som helst endnu. Hun kan jo selvfølgelig nogle ting, selvfølgelig kan hun det. Men nogle af hendes udfordringer er, at hun trækker sig ondt over, ikke? Hun napper i hænderne sådan rigtig, det er irriterende. Hun ved ikke rigtig ejeren om det her med andre hunde. Om det er fordi hun er sur eller gal, eller vil bide dem, eller vil lege, eller... Men det kommer vi til. Men det her, det er dag 1. Og lige så stille og roligt, når hun sidder der og kigger op på mig. Det belønner jeg hende også for. Da hun lå nede med hovedet på græsset, der belønner. Jeg gør ikke rigtig noget ved det, men hun tænder mig. Hun kan tænde mig. Jeg ignorerer hende faktisk, indtil hun laver det der. Bang, der kigger hun op. Så kan jeg også kigge ned på dig. Det jeg står og gør her, når jeg står og taler til jer, det er, at jeg kigger slet ikke ned på hende. Jeg kan godt se, at hun kigger op på mig, men jeg kigger lige ud. Hvis I kigger op på mig også, så kan I se, at jeg kigger lige ud som det her. Så det vil sige, at lige så snart, men jeg kan jo se ned. Jeg kan jo godt se med mine øjne nu her, når jeg kigger ned sådan her, at lige så snart, at hun drejer hovedet hen imod mig, og der skal jeg ikke bede hende om det, eller kalde hendes navn, eller nogen andre ting. Hun skal egentlig i bund og grund bare gøre det af sig selv. For hun skal sidde og observere her. Det her. Værsgo, skat. Så klikker jeg, og giver hende den her godbid. Det vil sige, at jeg er i gang med at etablere, at når hun gør noget af det rigtige, så klikker jeg.
Så det er en stille og rolig en. Og vi står helt stille og laver ingenting. Og det her, det er starten på, hvordan vi får hunden til at holde op med at trække. Igen gør hun det. Jeg giver hende bare en, bare for at lægge der. Og selvfølgelig arbejder jeg med snoren, det er klart. Så det er altså måden at gøre det på. Nu kan jeg etablere, fordi hun flere og flere gange kigger op på mig. Jeg kigger altså væk. Hun kigger ikke op på mig, fordi jeg kigger ned på hende. Jeg kigger den anden vej. Så det er altså hende, der tænder mig, og ikke mig, der tænder hende. Og det forhold skal vi nogle gange have, at hunden skal holde øje med os. Det her er også en slags kontaktøvelse, vi er i gang med. Så det kan altså betale sig for hende at kigge på mig. Så får hun mig til at kigge på hende. Rigtig væsentligt, og ikke omvendt. Fordi vi kender godt det der med, kom nu her hund, når jeg kalder på dig og alt muligt andet. Prøv at høre, det er bare fordi, vi ikke har lavet alt det her godt nok. Og det handler om at gøre det fra starten af. Hun sidder godt nok stadigvæk og er lidt stresset. Men hun slapper mere og mere af i sin vejrtrækning, og det er rigtig vigtigt. Nu smider jeg snoren med vilje og træder hende igen kort, sådan så hvis at hun rejser sig op, så kan hun godt sidde der. Men, undskyld, jeg skal lige hoste. Men, jeg sætter mig ned på knæ og tilbyder nogle target. Der. Og det kan være, at hun rejser sig op om lidt, det må hun gerne. Så rejser jeg bare med op og ikke bliver dernede, fordi så tror hun, det er en leg. Altså, at vi skal til at lege. Sådan det her. Så etablerer vi den her takke lige så stille og roligt. Og den skal vi altså bruge til, at der hun går pænt og ordentligt. Så det her. Det er altså starten. Vi sidder lige så stille og roligt. Nu har jeg tilbudt hende 4-5-6 stykker af det her. Og hun sidder lige så forhåbningsfuldt. Hvad sker der? Jeg har en godbid herinde i min tommelfinger, når jeg gør det. Men jeg giver hende den her vej fra. Sådan. Så stiller jeg mig op igen. Egentlig bare er der. Igen skal lige sige, når jeg samler snoren op. Så er det jo ikke noget med, at den bevæger sig, så hun kan mærke, at jeg samler snoren op. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at du tager den ud i enden. Sådan. Så, ja, kløj striben, skat. Så det er, at hun ikke kan mærke, at det er, at jeg er i snoren. Nu skal jeg så bare følge den om, han er bare dernede. Nu kan jeg så invitere hende herop ved at sige, Daisy, kom skat. Sådan. Sæt. Sådan. Og bliv der. Sådan der. Det får hun en for, fordi hun lige har gjort det, ikke? Så nu står vi bare her og arbejder lige så stille og roligt. Så lægger hun sig igen. Fint, det må hun gerne. Så giver vi hende bare en dernede for at ligge der. Så prøv at høre. Det her, det er, hvad vi øver på dag 1. Noget af det. Og så kommer der også en dag 1 mere, hvor det er, at vi viser, når jeg har etableret det her target rigtig, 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 rigtig mange gange, så hun siger, den her hånd, den er bare fantastisk at røre ved. Den skal jeg følge efter. Så skal jeg vise jer på dag 1/2, ikke dag 2, men på dag 1, om hvordan vi starter med at gå pænt og ordentligt. For det tager ikke særlig lang tid, hvis vi etablerer den her ro og stille og roligt. Og vi gør det selvfølgelig uden alle de her stimuli. Den bygger vi først på senere, når hunden kan de her ting. Så vi går altså ikke direkte på problemet. Vi starter med at arbejde ro ind i hunden, og det kan betale sig at kigge på mig og begynde at lave nogle kontaktøvelser. Så det vil jeg gøre. Jeg vil arbejde det næste. Hun kan ikke arbejde så længe, så det er 15-20 minutter, jeg kan gøre det, og så skal hun lige slappe af, så kan jeg gøre det igen. Og så kommer vi ud og kan vise den næste øvelse til jer. Ikke? Så det er det, jeg gør. Så god fornøjelse til jer derude. Og husk nu, ro på, I har langsomt travlt.